Han elsker kylling og ris, og han hedder Daniel Tornes! Daniel fra Køge. Og han skal op imod. Ja, lad os lige få ved herinde på os der. Sådan. Er du lang på vælge? Og Daniel, han skal møde en mand på 27 år, som bor i Greve, og som træner ude i CMT, der er nu bedst. Han vejer 85 kilo, han har været i 3 kampe, han er stadig til gode at vinde en af dem. Lav noget larm for det røde ringhjørne, som hedder Jesper Andersen! Jesper på CMT! Let's go!
Ja, Mann.